skrevet her, så er udstyrsjagten ved at være slut, og jeg er klar til at tage afsted til Atlanta. Det er allerede i morgen, det foregår. Nu er det her tilbage i tid, så I ser det nok først et stykke tid efter. Men jeg har fået samlet alt grad, og er klar til at putte det i min rygsæk. Men I skal lige se, hvad jeg har taget med udstyr, så følg med. Her har vi det fulde overblik over, hvad jeg har taget med af udstyr til USA, eller kommer til at tage med af udstyr til USA. Så over til venstre, der har vi de store ting, hvor man kalder det Big 3 og Big 4, alt afhængig af, hvad man synes er store ting. Men det er typisk noget, der hedder rygsæk, det er noget, der hedder telt, det er noget, der hedder lægunderlag, og det er noget, der hedder sovepose. Så der, hvor man kommer til at tilbringe en del tid, og der, hvor man kommer til at bære en del på ryggen. Og jamen, lad os gå over og kigge lidt på det. Her har vi så min Osprey rygsæk, det vil sige, det var det indtil for et halvt år siden, hvor jeg så bestilte en ny rygsæk, som vejede en tredjedel fra et amerikansk mærke, også ligesom Osprey, C-Packs, og hvor jeg har lagt en lille pose, sådan en innerliner, så jeg ikke behøver at have sådan et regnkopper på, og egentlig bare kan smide mine ting ned i posen. Det er i hvert fald forhåbningen. Nedenunder har jeg også valgt at investere lidt i et telt, også et letvægtstelt, som vejer lige omkring 450 gram, hvilket er ingenting. Men det gør også, at man lige skal have et par vandrestænger med, som skal bruges til at holde teltet op, eller skal bruges en. Og jeg starter med at have to vandrestave med, og så kan det være, at jeg sender en hjem. Det ved jeg ikke. Masser af teltpløkker, det kræver det her telt. Det kræver hele 10, hvilket er lidt mere end gennemsnitsteltet, i hvert fald i den her størrelse. Og en ekstra teltpløk med, hvis jeg skulle smide en væk. Og det kommer nok til at ske. Hvor skal vi sove i nat? Jamen, jeg skal i hvert fald sove i den her, en Sierra Nevada sovepose slash kvilt, som er sådan en mellemting mellem en klassisk sovepose, man kender med lynlås og noget til at putte omkring hovedet, hvor der også er varme hele vejen rundt. Det er en dunsovepose, men som er åben på ryggen og er helt uden lynlås. Det gør, der lidt mere frihed i soveposen. Og når sådan tumler som mig, så kan man bare ligge og give den gas og dreje sig rundt, uden at blive kvalt i en sovepose. Under soveposen, der skal man have et eller andet, og det, i det her tilfælde er det et oppusteligt lægunderlag. Og det er her, jeg har brugt allermest tid på, og det er først indtil for 3 dage siden, at jeg besluttede mig for at gå efter noget, der hedder Thermarest, som egentlig er en rigtig cruncher, som larmer helvedes til. Men det lægger jeg ikke mærke til, fordi jeg har nogle rigtig, rigtig gode ørebøffer at proppe i ørerne. Også et oppuslig sovepose, en lagen inderpose i silke, så jeg ikke sviner alt for meget min sovepose til. Og så skal man jo også have nattøj på. Og det gør man til dels for at holde varmen, og man gør det til dels for også at sørge for ikke at svine sin sovepose alt for meget til. Så det er en pose, som eller en trøje fra Icebreaker. Og det er selvfølgelig en buff til at putte omkring min hovedpude. Et par gode strømper og selvfølgelig et par frække underbukser i form af noget brynje. Brynje kan man ja. Går vindstopper. Nej. Gore-Tex. Nej. Gore Shake Dry, som er vandtæt og vindtæt. Det fedeste, letteste materiale er endelig kommet i en udgave, som er slid stærk nok til at gå med en rygsæk. Det har jeg ventet rigtig, rigtig længe på, og det er så fedt. Den glæder mig til at få testet bund. Den har rigtig, rigtig god test for mit vedkommende, men lad os se, hvordan den klarer sig i 6 måneder over i USA. Til højre, jamen der er det ikke gårde. De har ikke noget, der er let nok. Så vi går efter UMM, som vejer 150 gram mindre end min Gore-Tex regnbukser. Ikke Shake Dry, det laves ikke endnu, det er ikke stærkt nok. Så har vi et par lette, lange bukser her, som er gode til at beskytte imod vind og vejr. Ikke alt for tykke, dejligt fleksibelt i det. Og hvis jeg fryser, så tager jeg bare lige mine regnbukser på også, så har jeg det lidt varmere. Skjorte, det skal man sgu have. Skjorte er fedt, synes jeg. Den skal ikke stryges. Blanding af uld og kunststof, så jeg satser på, at den kan klare lidt af det hele. Fodtøj, jamen det er selvfølgelig Brooks. Noget med noget høj hæl, ellers så får jeg smadret mine akillessener. Så det har jeg lært af erfaring. Buff halsrør til lige at holde halsen varm, og selvfølgelig en god hjemmelavet, ikke af mig, men af brors kone, Lise, uld, hue, den er fed. Og så har jeg en masse præventivt her. Jeg har både nogle indlægssåler, jeg putter i mine sko, hvis akillessenerne eller svangsenen driller lidt. Jeg har kompression.
sleeves. Og jeg har et lille support til, hvis svangsinden driller. Og så skal der selvfølgelig massage til. Det her, det er for fedt. Til højre, til venstre, ligger henholdsvis en jakke til højre og et par bukser til venstre. I kunstduen. I noget fibermateriale. Sindssygt let i det. Ikke helt så let som, som duen er. Men kan til gengæld modstå en del vand. Og jeg kender mig selv, der skal nok komme noget vand. Så det er god erfaring med egen krop, at der ved, at der kommer helt sikkert noget vand. Det fede ved det her, det er, at det er faktisk et produkt, som kan knappe sammen. Og så kan man lave det til en sovepose. Så hvis det bliver rigtig koldt om natten, og min sovepose går lige til omkring 0, så har man altså lige det her, man kan hoppe i samtidig, og så får det ekstra varmt. Og så er bukserne helt fantastiske, man bare lige kan hive på, når man kommer til lejr og begynder at fryse. Det gør jeg åbenbart rigtig, rigtig nemt. Igen fra det britiske mærke OMM. Fantastisk. Mit eget lille køkken. Her er sgu en langske, en spork, som måske bare skulle have været en ske, men i hvert fald en, der kan grave dybt ned, når jeg skal spise rigtig, rigtig meget. Jeg har noget til at kunne varme op med her. Et japansk mærke, der hedder Soto, som kan tåle, at der bliver blæst rigtig godt ud fra siden af, uden den går ud. Og selvfølgelig også noget, hvor den lige kan tænde, uden at skal bruge en lighter. God idé. Jeg har så luksus, så jeg har faktisk 2 kopper. Jeg har en kæmpe gryde, og så har jeg en kop, fordi jeg skal have kaffe, og jeg skal have varm mad. Og så har jeg været så ihærdig, at jeg selv har lavet sådan noget, hvor jeg lige kan pakke lidt ind, så tingene kan stå og hygge sig lidt og varme, hvis det skal stå og trække lidt. Lille håndklæde til at vaske. Der er nogen, der siger, at man bare skal gå endnu mere lightweight, og så skal man bare bruge sin buff. Der er ikke noget til endnu. Det kan være, det kommer. I USA, der kommer jeg til at skulle forbi og hente en masse vand. Det er ikke altid, jeg lige kommer forbi en vandpost. Andet end så er det ude i ved diverse åer og springvand og så videre og så videre. Og det betyder, så skal man have fat i sådan en filter her, så man kan sørge for, at der ikke er alt for mange farlige bakterier og så videre. Og i det tilfælde skal jeg også bruge den her nok, som er en pose, hvor jeg nemt kan samle vand ind. Det er lige kommet ind i dag. Det har jeg gået og ventet på i rigtig, rigtig lang tid. Mere tøj. Yderst til højre, 2 par uldstrømper, dem jeg skal gå i til dagligt. Så har jeg et par termostrømper, som faktisk er vandtætte og uld. Fordi jeg begynder helt sikkert at fryse, og med et par trailsko, jamen, så er der ikke meget til at holde imod i forhold til vand og så videre og så videre. Så det er egentlig for at holde varmen lidt mere. Og så har jeg købt et par vandtætluffer. Ikke det fedeste produkt, men kan trækkes ud over min handske, hvis det er rigtig, rigtig koldt og blæser og regner. Montane, en lille flistråd, meget, meget let og tynd i det, med forlængede ærmer, med høj hals og med hætte. Fedt produkt, som jeg helt sikkert kommer til at bruge en masse, når der er lidt mere fart på, men stadig er lidt koldt i vejret. Når det bliver rigtig varmt, jamen så skal der jo shorts på, og så skal der t-shirt på. Og det foregår i et par 5-tommers shorts og en t-shirt, selvfølgelig i noget hurtigt svedtransporterende materiale. Rimelig let i det også. Skal jeg åbenbart skifte undertøj, så et par 2 par rene underbukser. Og et par hurtige sportstrømper også, når det bliver lidt varmere i vejret igen. Her til venstre, der har vi drybags. Den ene øverst er egentlig en Osprey, som er også en lille rygsæk. Nu skal jeg være afsted i Atlanta i 5 dage. Og kan bruges, hvis jeg er inde i byen også. Og nedenunder har jeg så 2 af de helt lette DCF drybags, som vejer 2 stykker, var omkring 50 gram. Den ene rømme sovepose måske i, men jeg har i hvert fald lidt til at opbevare lidt elektronik og så videre også. Herover til højre, der har vi altså noget, der er guld værd i forhold til nattesøvn. Den høje, flotte flaske er noget, som man som fyr sætter stor pris på, hvis man ikke skal op og vandre om natten. Og når man har ramt i 40+, så skal man altså det. Så går vi ikke mere i detalje med det. Den flotte røde skovl her, jamen det er... Ja... Nogle gange så skal man noget, hvor der ikke lige er et toiletbræt, og så bliver man nødt til at grave et lille hul. Det gør man som regel inden. Det gør man ikke som regel, det gør man inden. Teknik kommer nok udenom. Jeg tager en GoPro-kamera med, som jeg regner med, at jeg skal lave de fleste af mine optagelser med i løbet af dagen. Og når det er lidt mere stille og roligt, så bliver det nok via en telefon med en iPhone, som jeg er i gang med her.
InReach fra Garmin. Egentlig sådan en GPS-tracker, som hvis jeg skulle være så uheldig og for vild eller komme ud for noget, så kan man trykke på den, så kommer det Rescue Team, SWAT Team og redder en. Den, ja, det er bare Garmin, det fungerer bare. Ligesom jeg har mit Garmin Fenix Ur på også, som kan en masse fede ting. Pandelampe, lille mikro, genopladelig, 350 lumens, vejer 29 gram. Så skal lige et par bånd på, kommer måske næsten op på 40 gram. Genopladelig batteri kommer vi ikke udenom, når vi skal afsted en 3-4-5 dage en gang mellem ude i vildmarken. Og skal have lidt strøm på telefonen, skal have lidt strøm på kameraet, skal have lidt strøm på pandelampen osv. osv. Noget til at holde min telefon. Masse ledninger. Poserne herovre, jamen det er en masse fornødenheder, såsom plaster, lycotape, masse swipes, sy, tråd, alt det vil sige, det, der bruger jeg tandtråd, nål, min kæmpe kniv her, det bliver lidt mærkt, noget til at sætte håret, det bliver lidt en kamp i sig selv, nogle handsker, noget gazebind, nål, alle de her ting, man skal bruge for, og hvis man kommer ud for nogle ulykker, så burde jeg kunne klare det meste. Det satte jeg selvfølgelig på, at vi ikke kommer. Kæmpe lycotape. Jeg regner ikke ved, at jeg tager den hele med, men jeg skal afsted et halvt år. Jeg bruger ikke lycotape så meget, men det fungerer bare. Der kommer sgu også et tidspunkt, hvor der kommer bugs. Så jeg har sådan en lille net, jeg kan putte over hovedet. Det bliver pivgrimt, og der bliver jeg sgu nødt til at have en kasket. Der skal man selvfølgelig have en kasket. Og et par Oakley solbriller. Intet mindre kan gøre det, men netop så man kan se lidt cool ud, når man vågner op om morgenen, eller bare man ikke kan se, hvor træt man er. Det var så en gennemgang af noget af udstyret her, og det er, der kommer ikke meget mere med, men det kan være, at jeg kommer i detaljer med nogle flere af dem. Går lidt mere ind, hvad er det med at gå ud på, hvad er det den her tankegang omkring at være gå efter den lidt lette rygsæk, som når man skal gå i rigtig, rigtig lang tid, så vægter man det rimelig højt. Det gjorde jeg ikke. Jeg startede måske med at gå med 19 kilo, nåede ned på 9,5 kilo, uden at jeg følte, at jeg kunne gå kompromis. Der er stadig nogle ting, som det med, jeg skulle gerne beholde, så det beholder vi.